Hej igen. Jeg vil vise dig nu, hvordan du kan lave fine lysestager med mønstereffekt. Som det her, hvor du arbejder med lag på lag og med farvesammensætning. Så nu vil jeg vise dig, hvordan du med enkel teknik kan komme frem til sådan en her som den her. Så kom tættere på, og så går vi i gang. Jeg vil starte med min lysestage, og som du kan se, står den i råt træ, og den er nem at dekorere. Jeg tager lige kransen af her først, så den ikke bliver tværet ind i maling. Og her har jeg mine neonfarver, som jeg skal bruge. Og det er neon akrylmaling, som er vandbaseret og A-mærket, så børnene kan sagtens male med dem her. Og det jeg gør nu, det er egentlig bare at lave et helt tilfældigt mønster, fordi det her bliver jo bundfarven, det vil sige den farve, som mønstret får. Så jeg kører bare på med løs hånd og prøver at fordele mine farver rundt omkring på lysestagen. Og det gør ikke så meget. Det jeg plejer at sige for at få det til at ligge nogenlunde pænt, det er at prøve at male i den samme retning. Så skal jeg det grønt til. Og det gør ikke noget, at farverne lige overlapper hinanden. Det man bare skal være opmærksom på, det er, at hvis I gør det for meget, så kan det godt få sådan et lidt brunligt skær. Men det må godt lige overlappe. Og så ellers bare sørge for at få drejet den, så du får farver hele vejen rundt. Og sådan fortsætter jeg ind til lysestagen er dækket. Nu har jeg malet lysestagen færdig. Og som du kan se, er det bare med løs hånd og nogle tilfældige felter, sådan så jeg har spredt farven over det hele. Nu er det, jeg sådan set skal begynde at kreere min mønstereffekt. Og til det bruger jeg dobbeltklæbende tape. Den her, den er 6 mm. Og det jeg skal nu, det er at lave nogle fine linjer på min stage. Og det er lidt nemmere at styre, hvis man tager en bane ad gangen. Og den her er så blød, så du kan bare rive den over. Så børnene kan sagtens sidde med den her. Og så starter jeg simpelthen oppefra. Og så kører jeg ned. Og de første par baner her, der kan jeg godt lige tage hele vejen ned. Og så sørg lige for at trykke dem godt fast. Sådan så når vi senere skal dube maling på, at så får vi så pæne og skarpe kanter som overhovedet muligt. De her små stumper, gem dem lige på kanten af bordet, fordi dem kan du få brug for senere, så vi udnytter tapen bedst muligt. Tager jeg en stribe igen, og de skal jo gerne sidde på kryds og tværs ind imellem hinanden. Sætter den på, og så kan jeg jo gøre det, når den begynder at krydse en anden en. Så kan jeg lige klippe af, så den stopper der. Og så kan jeg sætte den her i en anden retning. Så det er bare sådan, så du laver det på kryds og tværs, sådan så at mønstret får så flot en udformning som overhovedet muligt. Og det du så skal tænke over, det er, at her hvor jeg sætter tapen, det er der, hvor neonfarverne kommer til at træde frem. Og de felter, der er ind imellem tapen, det er der, hvor vi kommer til at male sort, og som så bliver sorte felter til sidst. Så det her, det er noget med at tænke logisk, og tænke lidt lag på lag effekt, hvordan man arbejder lag på lag, og hvordan man lige logisk får lavet de her felter. Så jeg fortsætter indtil jeg har tape på hele min stage, og indtil jeg er tilfreds med de felter og baner, jeg får lavet. Du kan jo også eksperimentere med at lave de her striber på en anden måde. På den her er det lavet med snor eller med garn. Og du kan jo for eksempel også tape nogle ting fast. Her er der tapet sådan nogle papcirkler fast på, så du får en anden effekt. Så prøv dig lidt frem, men den her, den er i hvert fald god og nem at arbejde med, den dobbeltklæbende tape. Nu skal jeg i gang med at lave overfladefarven. Og til det bruger jeg en blank akrylmaling i sort, og så bruger jeg den her skumpensel. Og den er simpelthen så dejlig nem at styre, så jeg dupper bare på. Og så er det hellere lidt for lidt maling end for meget. Og så skal du også huske, når du sætter din tape på, husk lige, at den skal op over kanten også, så man ikke får grimme afslutninger derop. Og så dupper jeg ellers på, sådan så jeg får fyldt alle mine felter imellem tape-stregerne ud med sort maling. Nu har jeg duppet hele lysestagen sort, og malingen har fået lov til at tørre cirka en halv times tid, alt afhængig af, hvor tyk lag det er. Og nu skal jeg til og tage tapen af, så vi kan se det flotte mønster, der er indenunder. Så nu bliver det lidt spændende. Så jeg tager fat i en af mine baner heroppe. Og husk nu, at der er jo to lag nu. Der er jo både papirlaget, og så er der jo
selve tapen nedunder. Og så gælder det egentlig bare om at få tapen af rundt omkring, så du kan se, hvordan mønstret kommer til syne. Du kan vælge to ting. Du kan vælge at lade malingen tørre helt, inden du tager tapen af, og du kan også vælge at tage tapen af, mens malingen er våd. Hvis du vælger at tage det af, mens det er vådt, kan det godt være lidt svært at styre for små fingre, det der med, at der er våd maling over det hele, og I kan måske risikere, at man får tværet mere ind, end man egentlig får lavet fine mønstre. Så jeg har valgt at simpelthen lade det tørre helt, sådan så at jeg ligesom kan være 100% sikker på, at jeg kan røre min lysestage over det hele, når jeg tager det her af. Nu har jeg taget al min tape af på min lysestage, og som du kan se, er de her fine streger kommet frem med neonfarven nedunder. Hvis du har lyst til, at den bare står med den her lidt halvmatte overflade som nu, så kan du bare sige, at din lysestage er færdig nu. Men man kunne jo også vælge at lige give den et lag limlak, og det vil jeg gøre, for at overfladen bliver lidt mere holdbar og får noget mere glans. Og det er sådan set bare helt simpelt at give den et godt lag limlak, og så lade den tørre, og så får den sådan en helt blank overflade. Nu har jeg lakeret min stage færdig, så nu er den klar til at stå og tørre, og så sætter jeg lige kransen på plads op i, så den er helt færdig. Jeg kan lige vise dig nogle af de andre stager, jeg har lavet, for lige at vise forskellen på den blanke og den matte overflade. Den her har også fået limlak, og som du kan se, giver det en rigtig flot skær, samtidig med at overfladen bliver holdbar. Så er der den her, som står i en lidt mere mat overflade, med små effekter sat fast på tapen. Og herover har vi to store stager, lavet på hver sin måde, fordi du kan jo også vælge, at selve tapemønstret bare skal fremstå i den rå træfarve. Så behøver du ikke at lave en grundfarve med alle neonfarverne, men du kan bare sætte tape på fra starten og dupe med sort. Så der er masser af muligheder for at lave flotte og kreative stager, og samtidig styrker børnene deres finmotorik, deres farvesans og deres logiske sans, når de sidder og laver de her lag på lag effekter og mønster.